Og det er simpelthen bare at løfte op i toppen her. Og så har du pillet toppen af. Se, hvordan det ser ud. Rigtig, rigtig lækkert. Masser af mess, det kan vi godt lide. Vi love dem med. Så tager vi og piller dem af. Det er bare sådan nogle helt almindelige fingerskruer her. Jamen så kan vi vippe det her ud og løfte op. Og så har vi faktisk hele sidepanelet her. Og vi se her kabinettet om en gang, jamen så piller vi siden af herom også, så vi kan prøve at se ind fra den anden side af. Og det er igen det samme. 2 helt almindelige fingerskruer. Og igen så er det bare at vippe ud og løfte op. Vi kan se her, det er utrolig lækkert den måde den her siderude den er monteret på. Det ser yber lækkert ud. Og hernede i bunden, ja, der har vi jo så de der kæmpe mega blæsere. Og der sidder ved hver blæser, der sidder sådan en lille udtagelig eller aftagelig støvfilter. Som vi kan se, altså i forhold til min hånd, så er der altså noget af støvfilter. Og det er egentlig bare lige så let at sætte ind igen. Der er lavet sådan en fin slot, hvor den bare lige bag presset ind i. Og klik, så sidder det der. Ser vi herovre til venstre, der har vi 3,5 tommer harddisk space. Og det er sådan et system, hvor du bare lige, det er sådan hot swappable hedder det. Så er det bare lige at løfte op og hive ud.